I dag skal vi reagere på, hvor sjældent din fødselsdag er. Ja, yeah, det bliver spændende at se. Altså, Nat, tror du egentlig, jeg har en sjældent fødselsdag? Jeg ved det jo ikke. Jeg ved jo ikke, om din er mere sjældent end min. Men jeg ved nej, det er rigtigt. Vi finder ud af, hvad for en af vores, der er mest sjældent, hvis vi overhovedet har en sjældent fødselsdag. Yeah. Og hvad er en sjældent fødselsdag egentlig? Mm-hmm. Det finder vi simpelthen ud af. Men inden vi lige starter, så hvad skal man så lige gøre, hvis man er ny? Altid subscribe. Ja, yeah, I må gerne lige skrive ned og subscribe i hvert fald. Det kunne være mega fedt at have med. Og lad os så tage et kig på, om I derude I har en sjældent fødselsdag. Så Nat, vi starter jo her februar den 29. Det er jo skudår. Mm. Det er allerede en sjældent fødselsdag at have, tænker man jo. Men der er altså en hel 3-minutters video her med en sjældent fødselsdag. Så, men skudår, simpelthen 29. februar. Det er fødselsdag, der står her, at det er en ud af 1470 personer, som har det. Så det er ikke så mange igen. Men der er jo nogen. Jo, der er jo selvfølgelig mange, hvis man tænker på, hvor mange der er på jorden, ikke? Okay, så har vi den 25. december. Vent, hvad? Vent, så det her, det er den mest sjældne, eller hvad? Vi starter med den mest sjældne, måske. Det ved jeg ikke. Det kan være, det er omvendt. Okay, nå, hvis man har fødselsdag den 25. december, så er der en ud af 625, der har det. Ja, så der er faktisk ikke så mange, der har det, statistisk set. Spændende. Okay, hvad har vi ellers? Den 1. januar, det er 1524. Det er sjovt med de her statistikker, hvorfor der er forskel på, hvornår man har fødselsdag. Men ja, der er altså ikke mange, der har det på den 25. december eller den 1. januar. De er altså ret sjældne. Hvis I har det, så skriv lige ned i kommentarfeltet. I må faktisk gerne skrive jeres fødselsdag ned i kommentarfeltet, fordi så... Ja, og sådan om den er sjældent eller ej. Det kunne være lidt sjovt. Men indtil videre, Nat, vi er ikke på listen. Så vi er altså ikke en af de sjældne helt endnu. Ja, så er der den 24. december. Der er faktisk flere, der har fødselsdag den 24. end den 25. Det er faktisk sjovt at tænke på. Det er også sjovt, at der er så stor forskel. Yeah. Videre, lad os prøve at se. Jeg vil også finde min. Den 4. juli. Ja, the birth of American independence. Altså den 4. juli, det er sådan en rigtig amerikansk dato, ikke? Altså, who cares? Altså, simpelthen. Jamen, 2. januar. De der, så... Nå, øv. Ja, 2. januar. December. Den er også, ja, så er det december. Der er ikke nogen med os endnu. Du troede lige på den juli, der var. Ah, nej, jeg tænkte, det var tæt på. Nå, altså, okay. Nej, jeg sagde, det var tæt på. Ja. Alright. Indtil videre er der altså ikke noget rare ved vores fødselsdag. December den 26. Det er også, det har 24, 25, 26. Det ja. Kedeligt. Ja, yeah. Kedeligt. Ligeglad, vi skal videre og se. Vi 27. Haft. November. Det er sådan noget Black Friday eller sådan noget. Åh, nej, men det er mordet på John F. Kennedy. Nå. Oh. Okay. Så 27. november. Ja. Den er altså også sjældent. Åbenbart. Hvor er den 30. 30. november. Okay, okay. Kommer den nu måske? Nej, 23. november. Miley Cyrus blev født på den her dag. Er du også ligesom en wrecking ball? Så hvis man har fødselsdag samme dag som Miley Cyrus, så er man altså rimelig rare. Eller... Det ved jeg ikke. I don't know. Det er i hvert fald mere rare end nogen andre, åbenbart. Det er statistisk... statistikkerne lyver ikke. Statistisk set. Statistisk set lyver de ikke. Statistikkerne lyver ikke. Det var det, jeg mente. Okay, den 25. november. Det er international dag for elimination of violence against women. Sådan! Ja, fedt, den kan vi godt lide. Den kan vi godt lide. Der kan man godt have fødselsdag. Okay, den 31. oktober, det er spooky season. Det er Halloween. Hvis der er nogen, der har fødselsdag den 31. oktober, så er det på Halloween, og så har man en sjældent fødselsdag. Den 24. november. Ted Bundy blev født på den her dag. Ja, det er creepy. Det er meget creepy. Det er en famous serial killer, så ham har man altså ikke delt fødselsdag med. Der er nok nogen af jer, der har fødselsdag på den 24. november. Kender man godt. Så ja, hvis I har fødselsdag den dag, ja. Så er I samme fødselsdag som ham. Vi har en november, den 26. Black Friday! Black Friday! Ja, men det skifter jo år til år. Ja, det er rigtigt. Men ja, cirka deromkring, så er der Black cirka Friday. Deromkring. Så har vi den 28. november. Det er bare en sjældent dag. Der er godt nok mange november, åbenbart. Det er åbenbart bare en sjældent dag. Men er det fordi... Hvorfor er det? Fordi man er gravid i 9 måneder, ikke? Og november, det er den 11. måned. Det vil sige, at så skal man, sådan, du ved, hoppe i kanen. Den... Mm. Et eller andet i februar. Ja. Yeah. Så går man til den i februar, for at man får en baby i november. Så det kan godt være, at februar det bare er en dårlig måned, hvor folk ikke gider. I don't know, siden den er sjældent. 1. april! Det er seriøst også nederen at have fødselsdag 1. april. Ej, det er træls. Ja. Jamen, jeg har fødselsdag. Ej, april snart! Ja, ej. Nej, det er det ikke. Jeg har fødselsdag. Ej, april snart! Det værste er, at der er jo mange, der har det. Så, ej, så kan du blive pranket med gaver. Ej. Ej. Jeg føler med jer. Alle jer, der er født den 1. april, jeg føler med jer. Altså, det er ikke sjovt, kunne jeg forestille mig i hvert fald. Jeg kunne heller ikke forestille mig, at det er sjovt at være født den 24. december. Nej, det er rigtigt. Det er det heller ikke. Der er nogle dage, der bare er nederen. Så skal man vente et helt år på gaver.
Det skal man. Og man får højst sandsynligt ikke flere gaver, fordi det er jo bare sådan noget. Overvej, hvor heldig jeg er. Jeg har den 25. juli. Ja, det er faktisk en halv år. Fra at gå et halvt år fra. Ja, det er rigtigt. Det kunne ikke have været bedre. Det er faktisk rigtigt. Så har vi den 23. december. Åh, den er også træls. Får man to gaver, eller venter man bare til aften? Ja, det er jo det. Men altså, jeg synes 24. december, den er værre, ikke? 13. april. Nå ja, fredag den 13. eller hvad? Nå ja, Freddy Krueger. Men det er jo ikke... Wow, nu kommer vi ned i noget kommatal. April den 13. Det er da lidt sjovt, det har det lige været. Jeg har ikke følt, der var noget omkring den dato. Men det var da ikke fredag. Det er jo ikke fredag den 13. hvert år på den 13. april. Ja, men det plejer at ske i april, eller hvad? Fredag den 13. Yeah. Det må det næsten gøre. Okay, så har vi den 31. december. Ja, det er jo nytår, ikke? Den er også træls, men den er åbenbart ikke så rare igen som nogle af de andre. Det her tal er højere end det antal dage, der er på et år. Mm-hmm. Så derfor er den mere sjældent end nogle andre, ikke? Ja. 26. maj. Det er tæt på mig. Ja. Jeg har fødselsdag den 24. maj, så det er... Åh, der kommer også en juli. Der kommer en juli. Det er dig, Nat. Det er dig, Nat. Ej, sikkert 17 eller... Bare lige til de her, som ikke ved det. Jeg har fødselsdag den 24. maj, og Nat har fødselsdag den 25. juli. Det bliver spændende at se, om vores fødselsdag er der, Nat. Ej, det var den 5. Den 5. Det kan vi ikke bruge til noget. First clone. Det første klonede får blev født den 5. juli. Okay. Den 15. januar. Det er første gang, at Superbowlen den skete i 1967. Mega sejt. Jeg går ud fra, at der er mange, der kigger med på de her videoer, som hvor deres fødselsdag er poppet op indtil videre. Men skriv gerne, hvis jeres fødselsdag popper op i hvert fald. Det kan være lidt sjovt at høre. Der må i hvert fald være bare mindst én. Sandsynligheden for, der er mindst én, der har fødselsdag på en af de her dage. Den er anden ret stor. Også to. Og flere, tror jeg også. Den 29. januar. Det er Oprahs fødselsdag. Okay. Alright, så har vi den 13. februar. The World Radio Day. Do you still... Okay, så det er der, hvor radioen blev fundet eller et eller andet. I don't know. Eller det er bare en radiodag. 8. januar, det er fødselsdagen på Stephen Hawking og King Jong-un. Store personligheder, det må man sige, Så har vi den 16. januar. Det er i USA, er det en national ingenting-dag. Okay, fedt. Ja, så det er fedt. Hvis du er født den 16. januar, så er du fødselsdag på ingenting-dagen. Det er så nederen at have fødselsdag der. Så er den 13. januar, det er Liam Hemsworth. Okay? Hemsworth. Ja, det er hans fødselsdag. Ja, det aner jeg ikke, hvem er det? Men ja, hvis det er Chris Hemsworth, er det så hans bror? Ja, det må det være. Liam er jo ikke Chris. Nej, det er ikke ham, der spiller Thor. Nej. Men han hedder også Hemsworth. Så må de være søskende eller et eller andet. Men det er 13. januar. I don't know. 13. januar, simpelthen. Yeah. Så har vi januar den 9. Det var da iPhone blev opfundet i 2007. Den første iPhone. Vildt nok, hvis man lige fødselsdag den dag. Så efter iPod og alt det der, ikke? Det er faktisk sjovt, fordi man ser også, hvad der sker på dagene. Mm. Altså, hvis ens fødselsdag popper op, ikke? Sådan, hvad er det største, der er sket på din fødselsdag? Nej, det håber jeg også. Jeg håber også, min fødselsdag kommer. Jeg vil gerne have min er der. 6. april. You were made in a hot summer night in July. Mm. Det er rigtigt, men ens forældre har været i kanen midt i sommerferien. Så. Ja, det er lidt sjovt, når julemanden ikke er der. Sådan er det. Det kan ske. Den 13. marts. Hvad for noget? Pisces, baby. Nå, så dem, der er født her, de er meget kreative og sensitive. Så hvis der er nogen, der giver med, der er født den 13. marts, så er I meget kreative og sensitive. Det er sjovt, om der er noget omkring det. 22. november. Det betyder jo så, at man blev sådan lavet i starten af januar. Så om det var en eller anden, du ved, en eller anden nytårsfest, hvor det lige gik til den for sjov, og så skete det. Yeah. Eller et eller andet, ikke? Så er man sådan en... Ja, så er man sådan et nytårs... er det det der nytårsfortsæt, der skal være? Jeg skal have en baby. Og så kommer man i gang, ikke? Så, ja. Det kunne sagtens være. 22. april, det er jordens dag, ja, hvor man skal vise support til the environment. Ja. 22. april. Vores fødselsdag har ikke været endnu, Nat. 22. januar, this is a celebration of life day in the US. We should all enjoy being alive. Vi skal alle sammen nyde, at vi er i live, og det er rigtigt. Ikke også, Nat? Altid. Hver dag. Altid, hver dag. Hver dag er en gave, husk det. Hver dag. Ikke nogen gange. Eller jo, nogen gange. februar den 19. Best friend day. Simpelthen, 19. februar, det er bedste vennedagen. Hvis man... Ja. Nå, så får man to gaver fra ens bedste ven. Det skal man. Det. Okay, til de her, som har fødselsdag. Det er faktisk et lifehack, det her. Til de her, som har fødselsdag den her dato. Sig lige til jeres bedste ven, at det er bedste vendagen. For så skal I faktisk have to gaver. Det kan man lige så godt udnytte, jo. Den 5. februar, det er Nutella-dag. Den dag gider jeg ikke. Skip! Hvordan skip. Er der en Nutella-dag? Det vil jeg ikke. Nej. Videre. Puha. Januar den 19. Jeg føler, den har været der, men det har den nok ikke. Popcorn-dag. Fedt. Ja, simpelthen. Så man skal spise en masse popcorn, hvis man har fødselsdag den 19. januar. Så er det sagt. 13. maj. Den er også tæt på mig. Men Robert Pattinson blev født på den her dato. Er du en fan? Aner ikke, hvem det er.
Jo, Pattinson, er det ikke ham, der er med i Twilight? Jo, det er ham, jeg tænkte også lige på. Ja. Det er Twilight Robert. Det er til gengæld ikke min fødselsdag. Sådan er det. Det var tæt på 27. maj. Hvorfor er min overhovedet? Har det kun været 2-3 i juli eller sådan? You are probably conceived in early September. Nå, så forældrene, de var på ferie. Yeah, it's on holiday. Spændende. 30. marts. Okay, så det er noget med noget horoskop. Altså, man kunne også bare sige, at der ikke skete noget som helst den her dato. Der kunne have stået det samme. Fordi det her, det er bare sådan en, whatever tekst, ikke? Den 20. april, det er 420 day. Do you know what it means? Ja, det er, hvad det er. Hvis man følges af den dato, så er det 420 day. Den 31. maj. Det er altså også tæt på mig. Men der er ikke noget specielt ved den dag. Der står bare, hvor mange babies, der er født. Der har ikke været mange i oktober og juni. Nej, det er faktisk rigtigt. Der har faktisk ikke været nogen heller oktober og juni. Heller ikke mange i juli, åbenbart. Nej. Jamen, det skulle være 2 juli. Jeg synes heller ikke, der har været noget september, egentlig. Der er nogle måneder, der bare ikke er med på den her liste. Det er bare åbenbart, hvor det bare er alle sammen, der bare... 4. maj, det er Star Wars Day! Nu har vi august. Den havde heller ikke været der, synes jeg, før. Det er her, hvor første billede af månen blev taget. Men nu er vi snart nede i nogle chancer. Altså probabilities, hvor at vi nærmer os. Altså, der er jo 365 dage på et år. Så hvis man kommer ned på det eller derunder, så er den jo faktisk ikke rare mere. Så det kan godt være, at vores fødselsdag ikke er rare. Og den er august. Det er Shawn Mendes fødselsdag. Det er hans fødselsdag, så deler man fødselsdag med Shawn Mendes. Nice. Den 3. marts, det er Camilla... det er de to der, der lige havde sådan noget dating der, eller et eller andet. Camilla Cabello, eller hvordan det udtales, aner det ikke. Nu er vi altså nede i 340 i probability, så det er jo ikke rare mere. Den er ikke så rare mere. Det kan jo være åbenbart, at juli er åbenbart den måned, der er rigtig mange, der får børn i. Ja. Det kan godt være. Der har været rigtig meget juli. Marts den 11. Den 11. marts, det var der, hvor at World Health, altså WHO, de sagde, at nu er der altså en pandemic i verden. Yeah. Så det var den store coronadag. 10. september. September har alle de mest common birthdays. I have a show. Det er de mest normale fødselsdage, at det er september. Spændende. Så har vi den 20. Der er mange, der bliver født her. Alright, den september den 17. Okay, 17. Det er simpelthen bare i september. Her, Nat, der står der, at hvis man har fødselsdag den 17. september, så er man højst sandsynligt blevet lavet i juletiden. Yeah, Christmas juletiden. Holidays. Yeah. Ja, midt i juletiden. Så det er jo lidt sjovt at tænke på. This is Batman. Det er Batman's dag. 19. september. I'm nice. Batman. I'm Batman. 9. september. Og vores fødselsdag var der ikke. Ja, det var den ikke. Nå, det er... mand. Altså, så hvis man har fødselsdag den 9. september, det er den fødselsdag, som der er flest i verden, Silke der har. Silke har den 8. Det er den, til dem, som ikke ved, hvem Silke er, det er Natashas lille søster. Men det er altså den, hvis man har fødselsdag den 9. september, det er den dag, der er flest, der har fødselsdag på. Spændende! Vores fødselsdag havde ingenting at sige, desværre. Nej, det er ingen kommentar. Nej, ingen kommentar, men der er nok mange af jer, der kigger med, som der havde jeres fødselsdag på listen. Ja. Og hvis I havde det, så skriv det ned i kommentarfeltet i hvert fald. Tag det med, husk at subscribe og like videoen. Det kunne være fedt, ikke Nat? Ja, altid. Ja, og så ses vi i næste video. Hej! Hej!